Og vi stiller nu om til Vejleskoven, hvor Henrik Andersen er parat til at interviewe Aragorn. Værsgo, Henrik Andersen. Ja, mange tak skal du have. Jeg står her i Vejleskov. Mit navn er som sagt Henrik Andersen. Og ved siden af mig står celebrity, PR-stuntmand og dansker på deltid Aragorn. Goddag, Aragorn. Der har jo været meget snak. Nogen ville kalde det rygter. Nej, jeg forstår. Her på det seneste er der jo gået nogle rygter om dig og en anden figur fra sættet på filmen. Kan du fortælle os lidt om det? Jeg ved ikke, om der er for mange private detaljer. Det er godt at høre. Jeg har jo fået et anonymt tip. Og det gik ud på... Hallo? Og hvad har din bror at sige til det? Ej, my god, mand. Tak for det interview, Henrik Andersen.